Very nice. Yeah, Hager, by the way. Yeah. Fuck. True. And how it will be. Nice. Så kan man burde man gå her med, så. Hvorfor har du skudt det? Det ved jeg ikke. Åh, du laver det godt, faktisk. Yes, I am robbed the house. Fuck house. Fuck, I died. I don't have money. Jeg kan ikke fucking ramme mig den, fuck. Jeg kan lægge om ham. Oh look, der er fugle i. Ja, den nye update. Det er fucking crazy, der er fugle. Det var jeg griner, men jeg synes skyde fuglen. Ja, så er jeg bare det er bare, når jeg er en død. Nå, om jorden. Fast er det sjovt nok. Ja, det er i hvert fald rigtig god content, det her. Ja, for satan. Her var der en æg i hvert fald. Skal vi spørge at komme herop? Ja. Sexy ting. Nej, hød! Fuck! Det gjorde... Er du utro med mig? Det er svin. Jeg vidste ikke, hvad? Nej! Det svæver, jeg vidste ikke. Hvorfor gemmer din ekskæreste så i skabet? Det svæver, det var bare Kenneth. Det er bare Kenneth. Kenneth, han er fucking død nu. Jeg kommer ind i soveværelset med fucking AV. Hvis der er nogen, der ikke skal gemme på et skab. jeg hørte nogen åbne der. Ja, det var mig. Lige til at bade med. Sexy tag. Er det ikke pludselig to? Pisse. Jo. Jo. Hi. Oh, you did take shit? Hvad sagde du? Hvad sagde du? Need to take shit. Men hvad? Kampen starter, han er... Nå, okay. Nå, men det var... Den blev det video. Det var den video for i dag. Vi ses i morgen, ja.